Hej, jeg er Rebecca fra Skobox. Jeg vil fortælle dig om denne snøresko fra Vagabond. Som I kan se her, har vi fat i en sort snøresko i olieret sort nubuk. Meget, meget blød i materialet. Super lækker herpå. Har bløde, fleksible gummisåler. Flad og skindæksåler indeni, så den er også super herpå med bare tæer. Rigtig, rigtig fin og god at have på i stedet for en ballerinasko, som jeg lige har lyst til, at skoen sidder lidt bedre på. Den kan strammes ind. Man kan også åbnes lidt og tages på, uden at binde sløjfen. Har du lyst til at vide lidt mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.